Nå, eller skal vi spille se? Hej, gutter. Prøv at det der. Nej, du skal ikke optage det, Rosen. Hvorfor bliver blondiner altid begravet i trekantede kister? Fordi de automatisk altid ved det, når de bliver mørkt. Dreng på den der, hvad hedder klassens frækkeste pige? Onani. Dorte. Ej, drenge, så det seriøst, hvis vi skal se, hvad jeg gider ikke. Det bør det var til begrænset undtil Dorte, hun var borte. Kæft, dreng. Men kan bare høre. Ja, eller dreng, prøv at høre. Okay, hvorfor ligger manden altid bare og nyder den, og hvad det hedder, når de får et blowjob? Hallo, dreng, prøv at svare. Prøv at svare her, Mærk. Mærk, prøv at svare. Hvorfor nyder mændene altid, at damer, de giver blowjob, uden de skal gøre noget? De så får lidt suttet. Fordi de er vant til, at de gør alt det andet. Prøv den der. Mor, vi sidder over ved naboen og ser porno. Mor, hvad gør I? Bare rolig. Mor, det er børneporno. Ej, det er så underligt, mand. Så underligt, mand. Okay, prøv lige at høre det der. Din mor. En kvinde smiler altid, når de får pik. Ej, okay, hør den her. Okay. Hvorfor har blondiner ingen længde ting? Nej, okay. Hvorfor har blondiner ikke nogen afstandsfornemmelse? Det er dumt. De får altid at vide, at den er 25 cm. Kæft. Ej, drenge, det var, lad os se, hvad jeg lægger så godt. Og hvad med den her? Ej, nøj. Nå, dreng, vil høre en. Hvad er lige mellem at onanere og spille lotto? Pludselig står man med 1 million i hånden. Nej! Prøv det der. Blondinen deltager i OL og stiller op i 100 meter brystsvømning. Da alle er kommet ind, står de og venter på blondinen, og efter lang tid kommer hun endelig. Hun stiger op af vandet og går direkte op til dommeren og siger, det var uretfærdigt. Jeg så de andre brugte hænderne. Jeg kan bare høre det, sådan nogen, der sidder og læser op, Mærk. Okay, nu er den død. For at høre, hvad gør man, hvis man får gås ude på væggen? Man trækker pikken ud i gåsen. Nej! Kæft, dreng. Jeg får så sagt, at de unge der er, mand. Okay, hør den her. Til stille, jeg møder lyden, ellers må der, hvis vi skal se. Okay, det er den sidste joke, okay? Ja, jeg vil også have den sidste, den er Nej. Jeg har også en. Jeg har bare Nej, bedste. Price, det går ikke. Det er kun Ruben og Mærk nu. Så kan vi spille. LOL! Jeg har For en mig, god en, mand. Hvad fuck sker der, mand? Jeg har sådan en fucking god en her. Lad nu bare en af jer seriøst. Okay, hvad gør man, hvis der er gennemtræk? Lukker vinduet. Ja, det er rigtigt. Altså, jeg gør det ikke noget i min. Prøv. Hvad for en sur... Hvorfor... Den her, prøv at høre. Kom lige over til ørerne, kom her. Hvem stopper først med at sige blondinen eller fluen? Nej, myggen. Det gør myggen, for blondinen bliver ved. Altså, jeg skal lige høre en. I skal lige høre en. Det